For at give den et twist, så er det, vil jeg prøve at lave en mojito, jeg lige har lært. Det var en, jeg først lige rynkede lidt på næsen af. Men vi vil prøve noget nyt, og så vil vi bytte rommen ud med jægermeister. Og i stedet for dansk vand, så vil vi toppe den af med ginger ale. Den får jo tydeligvis nogle andre smagsnuancer, men nu hvor vi nærmer os vinteren, så måske prøve at gøre den lidt mindre frisk, måske lidt mere sød, så den varmer lidt mere. Men grundindikanserne er det samme. Det er lidt frisk lime. Så har vi lidt frisk mynte. Og vi fortsætter med lidt rørsukker. Og vi giver den lidt med morteren igen. Princippet er det samme. Til at starte med. Ingredienserne er bare en lille smule anderledes. Godt med knust is. Jægermeisteren i stedet for rum. Vi sørger for at få det mixet, så sukkeren og limen ikke ligger nede i bunden. Så får der ginger ale i stedet for. God fornøjelse.